Du kan tilføje en website til mappen Fortrukne på denne måde. Klik på knappen Fortrukne. Mappen vises nu som et panel i venstre side af skærmen. Klik på knappen Tilføj. Klik på Gør tilgængelig offline, hvis du gerne vil kunne se siden uden at være koblet til internettet. Klik på OK, og siden er nu gemt i mappen Fortrukne.